kommet i gang? Nej, ikke helt. Her kan man komme. Så nu kommer der en bil bagfra. Jeg tror, det var her, Dimitri han væltede. Fryser du, Christoffer? Nej. Du tror ikke bare til at pusse næsen? Se, så kører de der hurtigt kører. De må ikke køre så hurtigt. Har vi snart gjort runden? Ej, nej, vi har kørt... Måske har vi kørt 3/4 af runden. Ja, altså... Hvor meget undskyld, men jeg er faktisk ikke grønt lys. Du får stadigvæk penge tilbage. Hvad er det for nogle penge? For at gå op ad vejen. Ja, ja.